Hvad så alle sammen? Velkommen til den her video. I dag spiller vi sådan en raketspil her. Det har vi ikke prøvet før på kanalen her, men jeg tror det bliver sjovt alligevel. Hvis jeg har nogle idéer til, hvordan man bliver god i det her spil, så vil jeg rigtig gerne sige det, for jeg ved ikke rigtig, hvordan man gør. Så jeg tænker, hvis I gerne vil se mere sådan nogle Roblox'er, så må I gerne lige skrive det nede i kommentarfeltet. Så det er den eneste måde, jeg kan finde ud af på, om I gerne vil have det. Så jeg tænker, at så går vi herover. Hvor skal man så hen? Så man skal herover. Ja. Og så tænker jeg lige, at vi fylder vores backpack en gang til, og så prøver vi at gå op og flyve. Jeg tænker lidt, at vi kan prøve at følge med de andre og se, hvilke nogle sådan øer de har været oppe med, og prøve at slå dem. Skal vi prøve at se, om vi kan komme til den første planet eller anden planet i dag. Og så hvis vi gerne vil have mere af det her, så kan vi selvfølgelig prøve at se, hvor langt vi sådan kan komme op. Hvordan flyver man op? Jeg tænker, at vi prøver bare lige hurtigt at få noget mere sådan fuel. Jeg ved, hvordan man gør det. Min fætter her, han sidder også og spiller inde i de her game her, så vi kan jo lige gå og kigge til ham, hvordan det går for ham lige her om lidt. Jeg tænker lige, at jeg lige hurtigt fylder den her op, og så tænker jeg, at vi lige kan se, om vi kan flyve op nu. Jeg kan lige hurtigt prøve at spørge min fætter her, om han ved, hvordan det er, at man flyver. Tim, ved du, hvordan man flyver? Ja. Det er skam nemt nok, når man først lige har fundet ud af det. Nu kommer min fætter her. Først. Så vil du have styre. Du skulle ikke inde på din egen, mand. Hør af. Og min. Jeg gik altså ind på den. Nå, jamen. Din. Er den herovre? Er det? Nej, det er ikke. Så først. Er det ikke? Nej. Jeg ved det ikke. Det er svært. Nå, først. Så skal du have det der. At all. Sådan der. Så går du op ad raketten. 10, 9, Og så lægger du ham derovre. 6, Nu er det 5, Hvilken knap? 4, 3, den der røde store. Hvilken røde store? Der er ikke nogen røde store sådan. Det var ikke så godt. Jeg kom ikke engang op til den første ø. Den er Så må vi hoppe op, ud og prøve at se, om vi kan få noget mere fuel den her gang. Jeg tænker lige hurtigt, at vi kan købe en ny af den her. Sådan. Sådan, og så går det lidt hurtigere, og så kan vi hurtigere lige få lidt, hurtigt på. Og så tænker jeg måske, at vi måske kan komme op til den næste ø. Tænker jeg lige, at vi køber
det kan vi ikke engang købe. Ja. Så tænker jeg lige, at vi render lidt rundt her. Og lige farmer lidt. Og så tænker jeg, at vi prøver igen lige om lidt. Jeg tænker, at vi lige prøver at tømme den her. Så tømmer vi lige, skal vi sige, 2 gange mere. Og så prøver vi at flyve op. Hvis det er, at I ikke har gjort det, så kan jeg sætte super meget pris på, hvis I gerne vil gå ned og trykke abonner. Det vil gøre mig så glad, fordi jeg har nemlig et mål om at ramme 100 abonnenter før min ven Felix Bust. Så vi skal prøve at se, om vi kan ramme 100 abonnenter før ham. Det vil med være helt sindssygt, fordi han har allerede 32 abonnenter, tror jeg. Det kunne være fuldstændig sindssygt, hvis vi kunne smadre ham. Så. Hvis det er, I har en idé om, hvad vi ellers skulle spille, så må I meget gerne skrive det ned i kommentarfeltet. Så jeg ved, hvad det er, I godt kunne tænke jer. Og nu kan vi prøve at komme op. Hvis jeg ellers lige kan finde ud af at trykke på den her knap. Og så kan vi prøve. Sådan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, og sådan, så flyver vi. Så må vi se, om vi kan komme op. Ja. Nej! No! Satans også, mand. Ja, så kan vi lige gå over og købe en ny her. Hvad er min fætter? Du er ikke her. Ja, du er her. Ja. Ups. Min fætter Tim her, han er sådan rimelig god til spillet. Han er i hvert fald en lille smule bedre end mig. Så hvis I gerne vil se mere til ham på kanalen her, så må I gerne skrive det. Fordi det kan også godt være, at jeg kan tage en anden med. For eksempel Felix der, eller ja, en anden en. For eksempel en af mine venner eller sådan noget. Hvis I gerne vil se det. Det kunne nemlig også godt være sjovt. Og så og lave en hel masse sjove videoer med dem. Altså, jeg har lidt tænkt, at måske kunne vi spille noget sådan mere Roblox på kanalen, og det må jeg gerne skrive, hvis I godt kunne tænke jer. Fordi at det kunne være meget fedt, hvis I gerne vil se det, for jeg synes også selv, at det er sjovt. Men altså, det kommer jo ind på, hvad I synes. Så. Hvis der er nogen af jer derude, som spiller det her spil, så kunne det være mega sjovt, hvis I gerne. Hvis det var, at vi kunne finde hinanden herinde, og så se om jeg havde noget. At sådan, at vi kunne spille sammen måske på et tidspunkt. Det kunne nemlig være sygt sjovt. Så skal vi gå lige herovre. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Hvad?
Sim, jeg kan ikke finde ud af det her. Hvorfor? Fordi jeg har lige brug for din hjælp. Nu kommer min fætter lige og hjælper mig igen. Okay, ja. Sådan. Så skal vi gå. Hvad skal jeg gøre nu? Nu har jeg puttet DJ. Det hele? Godt. Så du går op. Sådan der. Så kigger du herovre. Så trykker du på den der røde knap. Sådan der. 10, 9, Ja. Og så flyver den. 7, 6, 3, 2, 1, flyv. 3, 3, 2, 1, flyv. Flyv. Hey. Så må vi se, om vi kan komme derover nu. Nu må vi se, om vi kan komme ind nu. Hey, vi kommer over. Sådan. Så skal vi lige derop, tænker jeg. Hvis der er nogen af jer, der spiller det her spil her, så kunne det være mega sjovt, hvis det var, at vi kunne mødes sammen og spille det her spil sammen. Det kunne nemlig være sjovt. No. Jeg tænker, at vi har nået vores mål. Så vi ses i næste video. Hej hej.